Velkommen til Tendenser i Kredse, kapitel 5. Først får du her en oplæsning af kapitlet. Herefter kommer du med omkring bordet, når Lasse Nybo Andreasen og jeg selv taler om kapitlets indhold. Mit navn er Simon Favreskov. Rigtig hjertelig velkommen til. Kapitel 5. Kredsens rammer. Understøttelse af det fællesskab, vi ønsker. Kredsens indre liv og organisering er, som det forhåbentlig fremgår, det vigtigste for en kreds trivsel. Alligevel betyder de ydre rammer også noget. Med positive foretegn kan de tilføre aktivitetsmuligheder, tiltrække nye frivillige og medlemmer, frigive tid og energi og muliggøre realiseringen af fælles drømme for kredsens udvikling. Med negativt foretegn kan de skræmme medlemmer væk og afholde nye frivillige til at engagere sig, give økonomiske hovedpiner, skabe opslidende merarbejde og dræne den energi, som ellers kunne være anvendt på positiv udvikling og arbejde med kredsens børn og unge. Kredsens rammer skal i den sammenhæng forstås både som de fysiske faciliteter og den økonomiske ramme for kredsens arbejde. Hvorvidt I som kreds befinder jer i en position af overskud eller underskud på disse områder, har naturligvis stort indflydelse på, om det bør være på jeres radar at udvikle områderne. De fysiske faciliteter varierer meget fra kreds til kreds. I mange dele af landet ejer kredsen sit eget kredshus og har god plads til alle klasser, både inde og ude. I flere af de større byer er det almindeligt, at kredsen holder til i kirkens lokaler og dermed bor til låns. Og nogle kredse har helt andre konstruktioner. Fælles for alle kredse er dog overvejelsen omkring, hvorvidt de fysiske rammer hæmmer eller fremmer kredsens muligheder for at trives og være en attraktiv forening for både nuværende og potentielle medlemmer. Det er ofte en meget stor og langvarig opgave at begive sig ud i at forandre lokale situationen enten helt eller delvist, og det kan være fordelagtigt midlertidigt at organisere sig på ny, så nogen kan gå fra og udelukkende arbejde med denne opgave. Det økonomiske fundament for kredsens aktiviteter er en anden central del af kredsens rammer. Kredse skaber indtægter på mange forskellige måder, eksempelvis med årligt tilbagevendende salg af lodsedler, juletræer og lopper, omdeling af kirkeblade og telefonbøger, bemanding af boder på festivaler eller udlejning af kredsens hytte, faste tilskud fra kirken, lokale sponsorater og fondsøgninger er også en integreret del af mange kredses indtægter. Alle indtægtskilder er ikke skabt ens. De varierer utrolig meget med hensyn til f.eks. behov for organisering, forberedelse og klargøring, rekruttering af frivillige og brug af arbejdstimer, oprydning, opmærksomhed og når aktiviteten ikke afvikles og øvrige afkast for uden økonomi. Andre typer afkast kunne eksempelvis være at skabe sammenhold i kredsen eller at tilbyde engagementsmuligheder for mere perifære frivillige. I mange kreds sikrer man indtægter på de måder, som man plejer at gøre. Det er en overvejelse værd, hvordan kredsens indtægter stemmer overens med det økonomiske behov nu og fremadrettet. Måske har det forandret sig, siden kredsens faste indtægtskilder blev etableret. Måske er der ligeledes behov for at tage op til overvejelse, hvilke frivillige der aktuelt ligger og bør lægge arbejdstimerne i at sikre kredsens indtægter. Mængden og typen af aktiviteter, man f.eks. som frivillige på de ugentlige børnemøder forventes at bidrage med for uden ens primære engagement på klassemøderne og lejerne, har indflydelse på, hvor attraktivt og tilgængeligt det er at være frivillig i kredsen. Kredseksempel. En kreds har igennem mange år solgt juletræer hvert år i december. Det har både givet en god synlighed til kredsen og bidraget med et flot overskud til kredsens kasse. Kredsen har to andre pengeskabende aktiviteter årligt og en rigtig god økonomi. Fordi den økonomiske situation er så fin, så bruger kredsen ikke meget tid på fondsansøgninger og andre typer indtægtskilder, som f.eks. mere udlejning af hytten. Igennem en del år har der dog været trængt at skaffe nok frivillige til at bemande både juletræssalget og de andre pengeskabende aktiviteter, som alle kræver mange frivillige timer. Bestyrelsen organiserer aktiviteterne og prøver at overtale lederne til at bemande dem, og dels få børnenes forældre til også at tage vagter. Men det er tydeligt, at opgaven ikke huer lederne, og bestyrelsen får svært ved at lykkes med opgaven. Derfor er det et punkt, som hvert år dræner energien fra både ledere og bestyrelse. Bestyrelsen beslutter at tage kredsens økonomi op til revision.
Hvor stor en årlig indtægt er der reelt behov for? Hvor stor en del af udgifterne går til materiel, som ofte skal dækkes af fondssøgninger? Giver de pengeskabende aktiviteter andre afkast end økonomi til kredskassen? Hvordan kan vi organisere aktiviteterne anderledes, så børnelederne ikke også skal have en central rolle for, at det kan lykkes? Refleksion. Hvem er de drivende kræfter i at udvikle og fremtidssikre din kreds fundament og rammer? Er det de samme frivillige, som også har andre krævende roller, som f.eks. klasseledere? Så er vi nået til kapitel 5. Kredsens rammer, understøttelse af det fællesskab, vi ønsker. Et meget væsentligt kapitel for en kreds, der skal kunne fungere i virkeligheden, Lasse. Det er vigtigt, at man får sammensat sin bestyrelse, så den kan eksekvere og handle på nogle af alle de her ting. Fordi uden de fysiske rammer i orden, så er det rigtig svært at bedrive drift og udvikling i sin kreds. Ja, og der er jo ingen tvivl om, at basisøkonomi for en forening betyder noget. Ja. Det betyder noget i forhold til den lokale konkurrencesituation, man er i. Det betyder noget for de økonomiske rammevilkår for lederne. Både hvor meget eller hvor lidt de skal betale, eller hvor mange timer de skal bruge på at lave noget, som er noget andet end det at være sammen med børnene og være på weekendtur med dem. Og jeg tror lige, at det er nogle gange værd at minde om, at hvis en gennemsnitlig leder bruger 40 onsdage plus to weekendture og en sommerlejr, så laver de FDF 50-60 dage om året. Og hvis de så derudover skal lave nogle andre ting, som i går så en kolde hænder, seniorer, ja, folk i byen, der gerne vil bakke op om børne- og ungdomsarbejdet, kunne gøre i stedet for, ja, så er der meget at vinde her. Ja, for det handler jo om, at man bruger sine ressourcer, sine kompetencer i kredsen på den rigtige måde, så folk føler, at de kan byde ind, blive brugt til det, de er gode til. Ja, og jeg tænker også, at der er jo også noget, jeg vil gerne komme med et eksempel på en kreds i forhold til grundfortællingen. Ja. Det at være kirkens børn- og ungdomsarbejde. Også at være byens åbne og bedste legefællesskab. Eller 100 meter mester i natur og dannelse med mere. Der er ingen tvivl om, at hvis en kreds i det her tilfælde kan få 20.000 om året af menighedsrådet, fordi menighedsrådet også giver penge til, seniorerne kan holde bogklub, eller anonyme alkoholikere kan komme forbi, så er der jo ikke nogen årsag til, at kirken ikke skulle betale for ledernes mad hver onsdag til mødet. Mm. Og så har kredsen sparet for 15 eller 20.000 kroner mad til 15 ledere hver onsdag i et helt år. Så er det dækket ind. Så det er jo også noget med at få konkretiseret, at her er faktisk 15 mennesker, der mødes frivilligt for at gøre en forskel for en masse børn og unge, og vi mangler en sponsor til det. Og i det her tilfælde var det kirken, der så først sagde ja, men det kunne også have været det lokale pizzeria. Altså, der er masser af muligheder for ligesom, ja, at promovere og ligesom i samklang. Og det er jo klart, det er jo fedest, at hvis man selv føler, man er kirkens børn- og ungdomsarbejde, at de så også rent faktisk belønner det, eller sætter, ja, pengene, hvor deres mund er, ja, og ligesom på en eller anden måde får konkret støttet det. Og det er noget med forskellige... Der er forskellige manøvrer for, at man kan gøre det, som der også bliver delt om ind i de der fundraising-grupper, der er på Facebook, som FDF har, ja, hvor man kan gå ind og spørge og slå op og det ene og det andet på, hvad folk har gjort forskellige steder. Så hvis man er en bestyrelsesformand eller kasserer eller et medlem i en bestyrelse, eller en kredsleder, der gerne vil have nogen i gang med noget, som gør basisøkonomien bedre fra år til år, jamen så er der fundraising-grupper på Facebook, hvor FDF deler tips og tricks. Der er, tænker de fleste opdaget, DUF lokalforeningspulje. Der er også nogen, der får fundet kredshus her i de kommende år. Det kunne godt være, at de tegninger kunne genbruges til andre fondsansøgninger, ja, selvfølgelig, lige om lidt. Der kunne også være sponsorer på enten børn, der skal med på lejr. Menighedsplejen bliver også tit brugt til det. Og så tror jeg også, det er undervurderet, at FDF historisk har haft betydning at tage børn med på lejr på koloni. Ja. Så nogle af de første ude på Jomsborg i Danmark. Og der er der ingen tvivl om, at der er masser af børn, der godt kunne bruge en sommerlejr med FDF. Og hvis man så samtidig gør det til en lokal æresag, og få spurgt nogle sponsorer, om de vil sponsorere 10 børn, som bare tilmelder sig, og aldrig, ja, har prøvet at være, ja, med kredsen, så det er også en vej frem for at udvikle både medlemstallet, men også økonomien i kredsen. Så jeg tror egentlig, at det er jo det fantastisk spændende, det der med, hvordan rammerne ligesom bliver bedre fra år til år, og også fra årti til årti, og der er jo masser, der sidder i kredshus derude fra 70'erne. Nogle, de har vedligeholdt det, og det kører rigtig, ja, godt, ja, og andre, de er ved at bukke under, fordi
De sådan set sidder i et for stort kredshus med for få medlemmer, og måske bør de bare sælge kredshuset og rykke om i sognegården, så kirken også kan få øje på, at når ja, der er faktisk nogen, der laver kirkens børn- og ungdomsarbejde sammen med kirkekoret, og så er der måske nogle effekter der, man også kan høste. Blandt andet, man slipper for rengøring og husvedligehold og alle de der ting ved at være om i sognegården. Det er i hvert fald enormt vigtigt, at man får truffet en beslutning, det skal man også, men i hvert fald forvent nogle tanker og forventningsafstemt med hinanden. Hvad er det, vi bruger af vores ressourcer, menneskelige ressourcer? Hvordan er det, vi bruger hænderne i kredsen? Hvad er det, vi godt kunne tænke os at bruge tid på? For eksempel med eksemplet omkring juletræssalg, der er det jo enormt vigtigt, at man skal i hvert fald vurdere, om man gør det for pengenes skyld, om det er for synlighedens skyld, eller om det er for det sociale, eller hvorfor man gør de ting, man gør i sin kreds. For at sælge juletræer kan godt betyde, at man tjener 10.000 eller 100.000, eller hvor meget det er. Men det kan også rent faktisk betyde, at man bliver set i lokalsamfundet, at folk har et sted, de kan gå hen og støtte kredsen, fordi ellers så kan man ikke støtte FDF på andre måder osv. Det kan også godt være, at man skal overveje, hvordan man ellers kunne tjene penge. Som du siger, der er en masse muligheder for at søge penge. Jeg kan lige nævne, at en hel del banker i de her år brænder inde med deres afsatte midler til netop frivilligt arbejde, fordi der ikke er nogen, der søger dem. Så i hvert fald en opfordring herfra skal også lyde, husk at opsøge jeres lokale banker. De har typisk 10.000 kroner, man kan søge her og nu. Relativt let. Og ligeledes kan man jo huske, at man jeg ved, der er en kreds, der har et musikband, som øver en gang om ugen, som rent faktisk tjener penge til kredsen på at være ude og spille i weekenderne. De er relativt mange i bandet, så de er ikke ude alle sammen på samme hver weekend, men det betyder rent faktisk, at kredsen tjener penge på at være ude og spille musik. Ligesom at orkester også har gjort det fremad. Hvis man kigger tilbage, så er der faktisk fortællinger, hvor at FDF, som nogle af de allerførste kreds, har sendt spillemænd ud til bryllupper, hvor de har tjent penge til kredsen ved at sidde og spille violin og harmonika osv. Så det kan man også overveje. Jeg tror også bare, at der ligger noget i tiden, måske har det altid været sådan, det skal jeg ikke kunne sige, men der ligger i hvert fald noget i tiden i, at hvis man gerne vil have børnefamilier til at være ledere, så er 40 onsdagsmøder allerede rigtig godt klaret at få dem med på det. Ja. Men derudover også at skulle stå tre vagter i december som juletræssælger, det er ikke attraktivt. Tværtimod kan det faktisk være noget af det, der gør, at folk de slår op i banen og finder på noget andet at lave. Og det er jo derfor, man skal sørge for, og for det første spørge forældrene, og så finde ud af, hvor vigtigt er det her pengegivende arrangement, for at vi kan køre en god kreds. Hvis den er rigtig vigtig, så kæmp for den. Få nogle kolde hænder til at besidde nogle af dem, så dem, der gerne vil have og har sagt ja til at have børnehold, at de kan koncentrere sig om det og være glade for det. Der er også rigtig mange af de nye kreds, de har jo ikke nogen kreds ud fra 70'erne eller en lang historie, de ligesom slipper med sig om, at de har været et bestemt sted i byen eller sådan noget. Og de fleste af dem er bare i sognegården eller ja, nogle gange i private haver også, men der skal jo på den måde skal der ikke så meget til for at drive en forening på det niveau. Altså, så der er også forskellige steder, man kan lægge sin forening, alt efter om man er en kreds mellem 10 og 40 medlemmer, så er det måske et setup, der skal til, eller 40-80, eller så videre, 80 til 120 og sådan noget. Altså, så der er jo også noget med at tage lidt bestik af situationen og sige, hvordan ser vores kreds medlemstal ud de næste 5 år? Ja. Ligger vi stadig mellem 40 og 80? Jamen, så kan vi godt finansiere vores kredshus med de antal forældre, vi tror, der cirka skal til for at hjælpe os med at styre på basisøkonomien. Ja. Men ryger vi under 40 medlemmer, jamen, så kan det godt være, at vi skal bruge al vores energi på og i går sådan at få flyttet og få genstartet og skabt nogle nye klasser og noget nyt lederfællesskab i en ny ramme. Det kan jo også være med til at give en genstart til kredsen, frem for at den skal lukke, kredshuset skal sælges, og så skal der startes en ny kreds 4 år senere, fordi der er 2 tilflytterfamilier, der så kom til byen, og heller vil jeg i går sådan at starte på en frisk ind og skulle arve historiens tunge å, som der jo indimellem er eksempler på, at man dropper ned i. Det er i hvert fald ikke nødvendigvis skidt at overveje, om ens kredshus, det kan også være ens forbrug i kredshuset, om det lige skal gennemses en ekstra gang. Altså, får vi reelt set det, vi har brug for, eller betaler vi for meget, eller jeg ved, der er en del, der har vundet på forsikringer også, og internet og koblinger osv. Det er i hvert fald vigtigt at gøre sig en overvejelse, om man bruger pengene rigtigt i kredsen også.
Og så synes jeg da, at det er meget væsentligt at sige, at man skal huske at spørge ind til kompetencer i bestyrelsen også, så man får fyldt bestyrelsen op med de rigtige mennesker. Jeg har et eksempel fra nogen, der jo for nyligt ikke rigtig kunne få besat deres hjemmeside opgave, og kredsen vil rigtig gerne have en hjemmeside, som relativt statisk, uden der skal laves det store på den hele tiden. Og der var ingen, der greb opgaven, men der var alligevel en kredsleder, som ringede til den lokale hjemmesidemand, som man ikke havde nogen relation til, og spurgte, om det var noget, han ville hjælpe med. Og det ville han faktisk gerne. Der var ingen relationer den vej ind, udover at man vidste, hvem hinanden var. Så det der med at ligesom kunne give en opgave til en, som brænder for sådan en slags opgaver, det kan altså være en måde at få løst opgaver på. Også dermed sagt, at bestyrelsen skal jo ikke løse alle opgaver selv. Det er jo bare bestyrelsens ansvar at finde folk til at få løst de opgaver, der er behov for. Så på den måde kan bestyrelsen jo også være med til at rykke på de rigtige steder. Ja, og som man siger, det er jo også noget med at tage foreningen på sig, og så samtidig at være ansigtet på foreningen, når man ligesom rækker ud og beder om sponsorpenge for det, man allerede gør i forvejen. Ja. Og lave godt børne- og ungdomsarbejde i byen. Giv børn i byen en rigtig god barndom og ungdom. Giv dem det der ståsted. Og så samtidig, for eksempel med kirken, altså, de må også gerne, det er godt, de støtter i ord, og måske kan få der også en presmøde på en sommerlejr i ny og næ, men de må også gerne støtte økonomisk. Og det gælder sådan set også, ja, resten af det lokale handelsliv, at passe på ledernes, og passe på ledernes engagement, og give dem bedst mulige økonomiske rammevilkår. Det er der i hvert fald enormt glæde i, at kunne lykkes med, eller i hvert fald lige kunne flytte det hegnspæne en lille smule, mens man sad i bestyrelsen et år eller to. Og måske er det også bare det, man skal rekruttere folk på. Vil du sidde i bestyrelsen et år eller to og løse den her eller den her opgave for os, så man får lagt flere kræfter ind i kredsen, i stedet for at kannibalisere på dem, de kræfter, man har i forvejen, og som man måske nogle gange kan tænke, man har lidt hånd- og halsret over, de der ledere, selvom at det er egentlig af dem, der det starter og slutter med. Og det er enormt vigtigt at få styr på kredsens rammer, for kredsens rammer er også ens betydende med, at har man styr på det grundlæggende, så kan man tage sig af nogle af alle de andre kapitler, vi har været ind over. Her til sidst, der kan vi lige fortælle, at bestyrelsens vigtigste opgave, eller i hvert fald en af dem, det er jo at få afholdt det årlige årsmøde. Og hvis man har lyst til at hente lidt inspiration eller få lidt hjælp til det, så kan man også inde på fdf.dk/kredsudvikling hente en hel mappe fuld med gode idéer og måder, man kan holde årsmøder på. Ja, der er også andre vigtige opgaver. Regnskabet. Selvfølgelig. At kredslederne har god sparring. At man er foran på, hvor kredsen skal hen. At man spørger kredsledelsen til, er der egentlig en vision for det næste år, eller for det, der er sket det sidste år? Hvad er der egentlig sådan på tapetet der? Så jeg synes, at bestyrelsen også er et spændende sted at være frivillig. Og det tror jeg i hvert fald nogle gange, vi glemmer lidt, når at vi måske tror, at vi ikke kan finde nogen til det. Det er faktisk et sted, hvor man også kan komme og lykkes og mestre nogle ting.